He's getting mig. Åh, det skal I ikke. Hej alle sammen, velkommen til endnu et afsnit Farpoint. Det er jo spændende, hvad der kommer til at ske efter den her kæmpe bossfight, der var sidst. Så jeg synes bare, vi skal hoppe direkte ind i det og se, hvad der kommer til at ske. Jeg havde ikke glemt, hvor ulækkert der var. Kommer vi så derop fra nu her? Skal vi rette dem her? Nå. Jamen, fremad. Mars. Se, hvor vi kan komme hen. Hvordan det hele det bliver. Jeg kan i hvert fald se noget der. Jeg kan også høre noget der. Jeg har ikke flere af dem der. Det hjælper mig ikke så meget. Sådan. Det var det, de laver. Nu kunne du inden de begynder. Små gutter. Der kommer en derovre også. Eller to. Jeg har lavet mig at grave den ned helst. Jeg ser, at den ikke er løbet endnu. Okay, der kommer det. Sådan. Den er nasty. Prøv lige at se. Ui. Det er ikke særlig lækkert. Altså, det her er jo et skelet, det kan jeg jo se. Altså, det bliver kun større og større. Og det håber jeg ikke. Jeg håber ikke, der kommer nogen, der er større end den der, vi lige har været imod. Den var godt nok ikke rar. Så jeg håber i hvert fald ikke, at jeg skal kæmpe mod den alene. Det er sådan ret stille. Men hvis jeg så tænker, fordi jeg spiller og ser de der, og det er 30, der er 30 år til den der Pilgrim. Hvor mange år er jeg så bagud? Kom så. det er klamt. Flyver hovedet lige af den, når man skyder. Fordi hvis jeg er 30... Jeg kommer jo lidt senere end de... Eller er det mig, der er Pilgrim? Det er det, jeg ikke... Nej, det kan det ikke være. Nå, det finder vi nok ud af. Og så går den ned ad bakke her. What the hell is that? Hallo. Scan mig. Jeg tvivler på, at jeg skal skyde den. Jeg kan også. Så kan vi snakke sammen. Okay, den scanner for et eller andet i hvert fald. Jeg tænker ikke, at jeg behøver at være bange for den. Det finder vi så ud af lige om lidt, om, om det er nødvendigt. Jeg tænker i hvert fald, at vi følger efter den. Først om der er nogen, der har prøvet at skyde den. Hvad den har gjort. Altså andre, der har spillet det. Men ja. Ja, det gider jeg ikke. Jeg er jo ikke et voldeligt menneske. Jeg skyder kun kæmpe edderkopper. De har jo ikke nogen familie eller noget. Søger måske et andet ormehul, eller wormhole, eller black hole, eller hvad man kalder det. Wow. Hvad er det? Eller, det kan jeg godt se, det er en ting, der går i stykker, falder ned. Wow. Okay. Okay, det var ret fedt, på en eller anden måde. Jeg tror bare ikke dem, der var derinde, de overlevede. Det, så skal de være heldige, men det var jeg selvfølgelig også, så. Okay, ja. Jeg er spændt på, hvad der gemmer sig hernede. Altså, den der scanner-ting, den forsvandt jo lidt.
Okay, det gør den så ikke. Det er der. Den skal mig. Åh! Oh, det skal jeg ikke. Helst ikke da. Wow. Okay. Not friendly. Jeg troede, de var venlige. Scanner ting. Ikke venner. Og det er meget sejt, det der rullede ned ad pakken der. Nu er der endnu flere fjender. Det gør det jo ikke meget bedre. Okay, ja. Edderkopper. Oh. Hvad gør de der så? Dræber de så? Selvfølgelig lidt til min fordel, hvis de lige gider at dræbe edderkopperne, inden de dræber mig. Sådan. Sådan. Hvor mange af edderkopperne fik den så? Høj! Hvad er værd med de? Jeg skal bare lige have den til at dræbe alle edderkopperne for mig. Sådan. Wow, hvad er med det? Det må den ikke gøre igen, det der. Okay, så måske... Ej, så kan man se den der, hvor der sådan står der. Ej, nej, nej, nej. Nasty. Vil det gå ind i den? Så tager den ned ind i. Okay, vi kravler ud af den igen. Nå, det her de styrtede så. Hvad end det så er, der styrtede. Måske der andre mennesker. Oh. Ja, nu er jeg lidt forskrækket. Så de har også været her. Okay, jeg går op. Jeg er lige her. Jeg stemmer, at der er Pilgrim i hvert fald. Jeg vendte helt den forkerte vej, kan jeg se. Nå, men det bliver simpelthen dag for det her afsnit af Farpoint. Jeg håber, I har kunne lide at se med. Jeg synes, det er ved at blive rigtig, rigtig spændende faktisk, fordi... skal jeg spørge med den der menu. Jeg synes, det vil blive rigtig, rigtig spændende. Der skal rigtig mange spændende nye ting, og... Jeg siger spændende rigtig mange gange. Men det er spændende. Vi skal se, hvad der sker. Vi skal se, hvad der sker med dem. Men jeg håber, I kunne lide videoen. Hvis I kunne lide, må rigtig gerne stikke videoen med likes. Så det sætter jeg rigtig stor pris på. Hvis I ikke gjort det, nu kan I jo subscribe til min kanal. Så kan I se andre Farpoint-videoer eller noget af det andet, jeg laver. Men her er det fantastisk. Så vi ses igen næste gang.